Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Angulus. Her er vi fat i en rigtig lækker vinterstøvle, som man kan være sikker på at have varme og tørre fødder her til vinter. Støvlen er lavet i et meget lækkert skinmateriale, godt fedtet i det, så det er et olieret skinmateriale. Gummisåler nedunder er lige farvet sorte her på siden. Man kan se, at det er rigtig rå gummisåler. Meget blød og fleksibel at have på. Da det er en Angulus, har den jo en god bred naturform her, så der er plads til tæerne. Det er en snørestøvle, så man kan jo tilpasse den foden og anklen. Jeg kan lige prøve at åbne op her. Hvis man har en lidt høj brist, er det også nemt at komme i, for man kan bare løsne den op hele vejen ned. Indvendigt ser vi, at den er fyldt med rigtig uld, og det er den hele vejen ned til tæerne. Så man kan altså holde sine fødder rigtig dejligt varme. Og da det er uld, så er det jo meget åndbart, så man kommer heller ikke til at svede i den. Men husk lige, at foret fylder altså rigtig godt, så støvlen må gerne sidde til, når man får den på, for man træder altså ud lidt mere ned, når man går i den. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.